Hej allesammen, og rigtig hjertelig velkommen til noget mere prison. Ja, I undrer jer sikkert nok over, hvorfor jeg har det her grønne klunds på. Og det skal jeg fortælle jer. Men allerførst... Er min celle blevet større? Har jeg fået flere kister? Hvad kan være svaret på dette? Jo, jeg har fået en mad kemicelle. Ja. I tænker nok, hvad er forskellen? Jo, man har en, et ekstra lag hernede, hvor der er plads til mere, så det er rigtig, rigtig dejligt. Og så har jeg fået indrettet den sådan, at jeg har selvfølgelig de her to døre her. Men jeg kan ikke se noget på den anden side. Det ved jeg så ikke. Er der nogen herude? Nej. Men jeg kan ikke se noget på den anden side, tror jeg. Nej, det kan man ikke. Og så har jeg stadig gjort sådan, så, fordi at jeg vil gerne have sådan, så at jeg fik så mange kister som muligt. På den mindste plads som muligt. Så jeg har gjort det, at jeg har sat to dobbeltkister her. Og jeg kan jo ikke sætte den op på toppen, fordi man kan ikke åbne dem så. Så har jeg sat, fordi jeg tænker to furnaces, det må vel være nok. Så har jeg sat nogle af de her stairs her, sådan så at jeg stadig kan åbne den her. Jeg ved godt, jeg kan åbne den selvom, eller jeg kan åbne den, når der ikke er noget weed her på. Men jeg kan altså ikke åbne den, når der er noget weed, fordi så er der ligesom en hitbox her, så kan jeg ikke rigtig åbne den. Så jeg bliver nødt til at have noget her siden, som jeg kan åbne den ved. Ellers så skal jeg til at fjerne en kiste, det gider jeg ikke helt. Så ja, jeg har to dobbeltkister her, så har jeg to normale kister herover, fordi jeg føler ikke, jeg har behov for mere. Hvis jeg har behov for mere, så kan jeg bare fjerne en lille crop tingling, og så kan jeg sætte to kister mere. Og så har jeg gjort samme taktik herover. Jeg har bare to... Har jeg lyd på? Okay, jeg har lyd på, men der gider ikke at være noget lyd. Det er også helt fint. Det skal der også være plads til. Ja. Vi har ikke noget herinde. Vi har lidt kul. Okay. Men her, der har jeg egentlig bare tools. Der har jeg økser. Der har jeg pickaxes. Og det samme her. Jeg har også en enkelt stone pickaxe her. Herinde, der har jeg seeds. Og jeg har noget brød. Jeg har lidt dirt. Og så har jeg weed. Og jeg har den her iron hoe her. Så når jeg skal pløje jorden. Hvis jeg kommer til at hoppe rigtig, rigtig meget på dem. Hvilket jeg ikke gør, fordi der er kun to højt til loftet. Men ja, I undrer jeg sikkert over, hvorfor jeg har fået det her armor her. Og det har jeg fået, fordi at en, der hedder JK... Nu skal jeg se, om jeg kan huske det. Han hedder JKN96. Han har været så flink. Eller, jeg fortæller egentlig lige hele historien. Det var sådan, at ham her, Oliver her... Jeg ved ikke, om han er herovre. Jeg ved, at han... Og han er her, han er min nabo, han bor lige der. Det er Oliver. Og han har givet mig, eller han gav mig først, jeg tror det var 26 brød. Og han gav mig det sådan lige herude. Og så kom der en gut, og han kom farne hen, og han tænkte, ja, yeah, brød, der ligger på jorden, det skal jeg have. Så han nakkede os begge to, tog brødet, og så døde han selv, tror jeg. Så han mistede det brød også. Men så kom vi så over til sporen, jeg spurgte ham sådan, hey, vil du give det? Og så sagde han sådan, at han havde mistet det og bla bla bla. Og han vil gerne være venner alligevel. Så han valgte at invitere mig over til hans celle. Og så gav han mig så den her gave her. Han gav mig det her armor. Og han gav mig faktisk også 4 diamonds. Og han gav mig noget iron. Han gav mig, jeg tror det var 12 weed. 12 eller 13. Og det var vist det. Nej, han gav mig også noget læder. Jeg er ret sikker på. Nej, det var ikke ham. Det var ikke ham. Men jeg fik også lidt læder af ham, Oliver her. Så han har givet mig alt det her. Til gengæld for at han mistede det her brød her. Så det er super venligt af ham. Og ja, vi er gode venner herinde nu. Det kan man godt sige. Så det var rigtig, rigtig venligt af ham. Og han skal have en stor tak for det. Så nu kan vi løbe rundt med armor, og det er dejligt. Nå jo, han gav også det her svær her. Så vi har et mere til samling. Jeg ved ikke hvor mange vi har egentlig. Og nu er Oliver herude. Jeg ved ikke hvor mange svær vi har. Der er ikke nogen svær der, vel? Nej, der er heller ikke nogen der. Okay. Men hernede, der har jeg også en kiste. Og der ligger også lidt ting. Der ligger et svær. Okay, så vi har to svær nu. Og vi har faktisk også den her Iron Chest Plate. Meget interessant. Men ja, han har simpelthen været så venlig at give os alt det her. Og da jeg så kom tilbage til min egen celle med alle de her ting her, så stod Oliver herude, og han skrev til mig, at hey, kan du ikke lige komme ud og mødes igen? Og så gav han mig, jeg tror det var 6 brød. Eller så var det 9. Ja, jeg kan ikke helt huske det. Han gav mig deromkring. Så det er rigtig, rigtig venligt af dem.
Og jeg kan i det hele taget godt lide, at der er så mange, som bakker mig op herinde på Prison. Det er dejligt at se så mange, der hjælper mig. Så ja. Men en ting, som jeg ikke helt forstår, det er, hvordan fanden ham her, han kunne have fået de her diamonds. Fordi det forstår jeg ikke. Kan det være nede i den der forladte mine eller sådan noget, hvor man kan få diamonds? Og hvad fanden kan man bruge dem til? Kan man lave diamond sword? Åh, oh, det kunne være nice. Men ja, det må tiden vel vise. Lige nu, så må vi bare høste videre med, med alle de her crops her. Og vi kan ikke rigtig gå ned og sælge det nu. Vi kan først sælge det i aften. Fordi at, I kan vel nok se, at der er 165 online. Det er ret mange mennesker. Og det kan vi ikke have, fordi der er rigtig, rigtig mange, som står og holder vagt rundt omkring. For eksempel så havde jeg besvær med at komme ned til min celle, fordi jeg var oppe at sælge nogle ting lige her tidligere. Så stod der lige en gut med iron rustning og iron sword med ja, det hele. Og så stod han og holdt vagt ned til matkæmpe cellerne. Så det er ikke særlig smart, vel? Men ja, jeg vil egentlig gerne vise jer, hvor jeg har cellet henne. Fordi det er nummer BPRE 216. Bum. Skriv det ned, hvis I gerne vil, hvis I gerne vil herover lige og se, hvor jeg hører til og sådan, og hvordan jeg klarer mig. Jeg håber selvfølgelig ikke, at der kommer 1000 mennesker og står uden for min dør, hver gang jeg optager. Ja, jeg har godt set værtsingers videoer. Uha, den er ikke god. Men ja, det var egentlig det, som der er sket siden sidste episode. Der er gået nogle dage herinde, jeg har arbejdet meget, ikke? Jeg har $80,000. Og ja, der er sket rigtig, rigtig meget i banden. Vi er blevet mange, mange medlemmer af banden. Og vi er også sådan allieret med ret mange. Hver gang jeg lige logger ind, så er der måske sådan to eller tre, der spørger, om de vil være allieret med elgejægerne. Og så siger jeg selvfølgelig ja. Fordi at vi vil være allieret med alle. Og vi skal være gode venner med alle, sådan så at vi har en mindre chance for at dø. Det kunne være ret fedt, hvis alle de var venner. Det kunne da være hyggeligt. Men ja. Nu har fantasien vist taget over igen. Men et ting, som jeg lige hurtigt vil sige, inden at der er gået... nu er det så gået 7,5 minutter. Det er ikke så skidesmart, det her. Men en ting, som jeg også lige hurtigt vil sige, det er, at jeg er begyndt at redigere med Sony Vegas. Haha. Ja. I hørte rigtigt, jeg er gået væk fra Movie Maker, og det er jeg af den simple grund, at jeg testede det her Sony Vegas af i en lille video, en meget, meget kort video, og jeg har skrevet om det på Twitter. Der er et link til videoen, den er meget, eller den er ikke meget privat, den er privat, eller den er skjult, lagt op på min YouTube-kanal, så hvis I vil se den, så skal I altså ind på min Twitter først, fordi jeg har ikke rigtig lyst til at lægge den op. Som en del af mit main content. Det har jeg ikke lyst til. Jeg har sådan bare lyst til at vise det til dem, som følger med på Twitter-agtigt. Jeg ved ikke, hvordan man kan sådan forklare det. Men ja, den ligger i hvert fald på Twitter, hvis I gerne vil se den. Der ligger et link til den i en eller anden status. Så gå ind og tjek på Twitter. Der vil være link til min Twitter nede i beskrivelsen. Samt alle de andre sociale medier, jeg er på. Tror jeg nok. Ellers så får jeg det lige ordnet i hvert fald. Men ja, der kan I gå ind og tjekke det ud. Så jeg begyndte at redigere med Sony Vegas. Det vil sige, at der kommer noget. Jeg ved ikke, om jeg kan få det ordnet, men jeg tror, at jeg laver en lille. Jeg ved det ikke. Jeg laver nok et eller andet med det her. Og kvaliteten, der skal i hvert fald også være meget bedre. Det håber jeg i hvert fald på. Men nu vil jeg ikke snakke mere. Jeg synes, at vi skal vente til i aften, hvor der ikke er særlig mange på. Og hvor vi kan få solgt alt vores weed, eller alt vores brød her. Så det gør vi. Vi venter til i aften. Goddammit, jeg faldt i søvn. Åh, mand. Åh, der er 169 online. Så nåede vi jo ikke over her om natten og sælge vores brød. Goddammit. I det mindste så har vi masser af brød nu. Vi har også masser af weed. 2,5 stack. Wow. Nå, men vi høster lige her. Det bliver vi jo nødt til. Mand, så glemmer vi selvfølgelig at løbe over med al vores weed. Det er bare typisk.
Så må vi vente til i aften. Nå, men ja, vi må vel se det på den lyse side, at ja, så når vi løber over næste gang, så får vi bare endnu flere penge. Eller vi kan tabe det hele ved at blive nakket. Har vi plantet? Vi har plantet her. Så skal vi bare lige have plantet her også. Nå, men sådan er det jo. Hvad skal vi lave? Hvad skal vi lave? Vi må vel bare vente til i aften, tænker jeg. Hvor mange er online? Nogen man kender? Det ved jeg ikke helt. Ja, men vi må vel vente til i aften, og så må vi se. Vi får nok lavet et eller andet senere i dag. Så ja. Så det må vi se, hvad vi laver. Men i hvert fald, så skal jeg lige vågne lidt op, fordi jeg er godt nok træt, og jeg snakker sikkert i tåger lige nu. Så ja. En ting, som jeg faktisk gerne lige vil have lavet, som har irriteret mig lidt, det er... Okay, det kan man ikke. Det er jo bare typisk. Kan man ikke sætte sådan noget? You're not allowed to place a ladder. Det er jo bare perfekt. Nå, men så må vi jo bare gøre sådan her. Jeg kunne ellers godt have tænkt mig, at der var to ladders her. Men sådan er det. Man kan ikke fjerne ladders, vel? Nej. Okay. Men i hvert fald, så vender vi tilbage lidt senere i dag. Vi skal have lavet en masse ting. Vi skal have høstet en masse ting. Og så må vi vente til i nat eller et eller andet mere. Med at løbe over med vores båd. Så må vi bare sætte et vækkeur. Vi må gøre et eller andet, som vi kan vågne af. Ja, så må vi se. Så vi ses lidt senere i dag. Tja. Så sidder vi her. Så sidder vi herinde i jail. Ja, det er første gang, jeg har været herinde. Og det er måske ikke det fedeste. Prøv at trykke for at se vores regler. Åh, det har jeg set. Ja, jeg sidder inde i spillet, inde i et andet spil. Og det er den simple grund, at på min stream, jeg streamede her lige før, på min stream, der løb jeg rundt med et sværd og prøvede at slagte folk, og jeg fik en masse ting. Det gik faktisk rigtig godt, og det var ret underholdende at løbe rundt, og folk de kunne godt lide det. Det var rigtig, rigtig sjovt, men der var lige en vagt, som så, at jeg løb rundt med sværd. Så jeg blev altså jailet, og jeg har så været logget ud siden, fordi jeg synes, det er sgu da kedeligt at sidde jail på en stream. Så jeg loggede ud, og når jeg så logger ind igen, så er jeg jo stadigvæk i jail. Sådan foregår det. Skal vi lige bande ally mini black. Sådan der. Så ja, man er altså i spillet, og man kan ikke logge ud for at mindske sin straf. Man skal altså være herinde online. Sådan foregår det. Og jeg er blevet løsladt. Okay, så jeg har med et kæmpe... Jo, okay, det er lang tid til, jeg kan det igen. Vi må lige have noget at løbe på. Lad os tage lidt herfra. Sådan der. Og så kan vi løbe. Der er ikke så mange ind igen, som der var tidligere. Vi prøver at løbe. Vi prøver. Kom nu. Okay, der er en vagtbot her. Kan lige løbe med ham. Okay. Ikke slå. Søs. Ja, han kommer ikke efter os. Ej, Kova han er inde. Vi vil anmode om en opgradering. Hvad regner du med? Regner du med, Kova? Nå, men vi høster i hvert fald lige lidt mere herinde. Lad mig lige se. Ja, vi har en del brød, det må jeg sige. Så det går egentlig meget godt med alt det her brødskaftningshalløj. Og ja, jeg har snakket lidt med Værsinger, de siger, at ham og Alien, de har fået sådan nogle donationstingelinger. Så ja, de har egentlig spurgt Freak, om man må få sådan en boks uden for ens hus, hvor man kan få doneret items. Og det kan jeg da også prøve at spørge om, hvis han kommer online på et tidspunkt. Det kunne da være hyggeligt nok lige at få sådan en, sådan så jer flinke mennesker, I kan give mig ting. Hvis det nu løster, fordi der er rigtig, rigtig mange, der skriver til mig, hey, kom til spawn, jeg vil give dig ting. Hey. Til, nej, jeg skal ikke skrive til lykke, jeg magter ikke at blive bandet. Jeg skulle lige til at skrive til lykke til Kuma. Kuma og Saki, jeg tror, de kommer til B. Det er da hyggeligt nok. Så kan de komme op og mødes med mig og Værsing og Alien og det hele. Så, ja, det er da spændende.
Vi er også blevet ret mange med i den her, den her gruppe her, elgejægerne. Så det er også en dejlig ting. Hvad har jeg ellers at sige? Vi skal lige have nogle ting her. Nå jo, forresten, da jeg gik og slagtede folk, så kan I se her, jeg har fået et nyt sæt armor. Jeg havde det her før, og nu har vi fået det her også. Så det var det fik jeg at slagte en person. Så det var nice. Lad os tage lidt af det der, lidt af det der. Og har vi ikke et svær mere? Blop, der kom lige en steam tingeling. Det skulle jeg måske lige have slået fra. Men det er for sent nu. Jeg vil lige hurtigt lave... Blev dræbt for at forlade serveren i PvP. Okay. Så de der på. Så siger vi 1, 2, 3 og shit. Boom. Og et svær. Vi kunne faktisk lave diamond sword, men det behøver vi vist ikke rigtigt. Jeg tror iron, det er nok. Og jo, jeg har gjort den her større, så der er mere plads til sådan nogle her ting. Så i teorien kan vi faktisk flytte alt det her. Øj, jeg må ikke bruge makro. Ej, goddammit, så skal vi gøre det her manuelt. Kommer til at tage lang tid. Okay, lang tid og lang tid, men altså. Yes. Lad os smide det her herind. Jeg gider ikke at have det nedenunder. Jeg ved ikke, hvad vi kan smide ned i den anden, så. Den kiste nedenunder. Men det finder vi vel ud af. Vi har et svært der. Vi skal have lidt mere mad. Hvad er klokken lige nu? Det er 11:45 om aftenen, og der er stadig så mange mennesker med. Ja. Sådan er det jo. Vi har ikke noget ind i ovnene. Nej. Well, jeg tror, at vi venter til sent på natten med at løbe over og sælge alt det her. Fordi jeg vil gerne sælge det, inden episoden den er over. Så det får vi lige gjort. Jeg får høstet lidt mere. Øj. For satan, den må vi ikke glemme. Bum, er der noget, vi har glemt hernede under? Nej. Okay. Well, jeg tror, at vi lige laver et klip, og så når vi vender tilbage, så er det fordi, vi skal over og sælge tingene. Alt det her brød her, plus lidt mere, hvis vi får høstet lidt mere. Og så tror jeg, at... Ja. Yeah. Så tror jeg, at vi slutter episoden af efter det. Så ja, yeah, vi ses i nat. Hoho. Okay, alle sammen. Klokken er nu 3 om natten. Og... ja, vi skal... Oj. Vi skal over og sælge vores brød. Der er ikke særlig mange online. Jeg er rigtig, rigtig træt, må jeg indrømme. Men ja, sådan er det jo at være i fængsel. Man skal arbejde hele tiden. For at blive bedre og for at komme op i rank. Vi skal jo til rank A på et tidspunkt. Ja, ja. Så nu må vi få nogle penge for det her. Det håber jeg, at vi gør. Der er forhåbentlig ikke særlig mange, der står og vogter lige nu. Det håber jeg i hvert fald ikke. Så vi høster lige det aller sidste. Sådan der. Det hele er plantet, er det ikke? Jo, det er det. Og kan vi få lov at åbne? Det kan vi måske ikke. Hallo? Nå, sådan der. Okay. Så vi tager al vores brød med os. Crafter lige det sidste. Så. Okay, nu er det vigtigt, at vi ikke dør med alt det på os. Det er faktisk rigtig, rigtig vigtigt. Okay. Kom nu. Ej, really? Det lægger altså ret meget. Må jeg komme ud? Ej, sådan der. Okay, så løber vi. Vi er dem, der er løbet. Øj, læg. Det er nemlig lige heroppe, så vi skal bare skynde os derover. Og så op til venstre her. Ja, vi overlever. Men mindre der står nogen herinde. Der er i hvert fald ikke nogen vagter, så vi kan godt til at tage et svær frem. Okay, nej, der er ikke nogen. Phew, vi nåede herover. Shop, selv. Sådan der. Hvor mange penge har vi? Det står i højre side. Åh, 223.000. Phew. Og det koster altså 2 millioner at rank op til A. Ja, der er lidt vej nu. Men jeg tror, vi er lidt over en tiende del. Er vi ikke? Er det ikke lidt over en tiende del, det her, hvis jeg regner rigtigt? Det tror jeg, det er. Og nu lægger vi ud. Åh, god. Sådan der.
Hvorfor mistede vi ikke noget HP af det der? Ja, det er fordi, at det ikke... Okay, så mistede vi HP. Okay. Og nu skal det meget gerne ikke lægge. Nu skal vi bare lige tilbage. Det er ikke der, det er her. Det er nemlig lige det, det er. Sådan der. Og ja. Det var vist det. Så ja, jeg er simpelthen for træt til at afslutte episoden lige nu. Så vi venter lige til i morgen tidlig, hvor jeg egentlig kan afslutte den rigtigt. Og så ja, så tror jeg bare lige, at jeg smutter i seng nu. Så vi ses i morgen tidlig. Vi ses i morgen tidlig. Yay. Godnat. Godmorgen. Ja, så står vi her. Vi er herovre ved det her gambling-tingeling. Og vi har tre diamond-poletter, som jeg selv har købt. De er lidt halvdyre, så vi håber selvfølgelig på at få noget godt. Men nu må vi se. Okay. Hvad får vi? Den lægger en lille smule. Okay, guld, det er vel fint nok. Vi tjente ikke rigtigt på det. Nu prøver vi en mere. Vi håber selvfølgelig på at få jackpot, men... Okay, guld igen. En emerald, den kunne også være fin nok. Så har vi i hvert fald tjent lidt på det stadigvæk. Men jackpot ville dog være det bedste. Okay, vi fik ikke en skid. Skal vi prøve... Jeg vil gerne lige prøve lidt mere. Skal vi tage... Jeg tror, vi tager 3 guld. Okay, vi tager 4 guld. Let's go. Det her over. Boom. En guld. Og... Okay, diamond 250. Det tror jeg ikke på. Okay, vi fik 7250. Okay. Kom nu. Yes! Okay, vi tjente lidt på det. Vi tjente lidt på det. Okay. En mere. Vi prøver en mere. Nej, øv. Og den sidste. Det er altså den sidste, vi tager her nu. Så gider vi heller ikke mere. Nej. Okay. Jeg er lidt uheldig i dag, åbenbart. Men sådan er det jo. Vi smutter lige hurtigt tilbage til cellen. Og så kan vi, afslutte. Det er ikke den her vej. Smutter tilbage til cellen. Og, og så afslutter vi lige det her klip her. Okay, så er vi tilbage i cellen. Der står en eller anden gut, som har fulgt efter os. Han har fuldt iron, og han står sikkert bare og venter på, at vi kommer ud. Men det gør vi altså ikke. Vi afslutter... Okay, nu løber han. Vi afslutter den her video. Jeg vil gerne sige tak, fordi at I har givet med. Jeg håber, at I har nydt videoen. Hvis I har, så skal det ned og smid et like. Det vil betyde rigtig, rigtig meget for mig. Og så ses vi egentlig bare i min næste video. Og så har jeg lavet sådan en fin outro. Jeg ved ikke, om I har set den på... I har nok set den på min Cassiopeia-video, hvis I har set den. Men ja, det er simpelthen to forskellige outroer til to forskellige serier. Er det ikke bare smart? Ej, vi kører den her outro her, og så ses vi i min næste video. Ha' det godt, til vi ses igen. Hej hej.